Åh, min søde skat, jeg elsker, når du kommer helt derop og helt derop. Jeg skriger, du er så vild. Jeg elsker det, når du kommer mig op og brænde og ringe og bowlingkugle. Lige der. Jeg elsker, når du kommer mig. Det synes jeg er så fedt. Tak, fordi du gav mig den oplevelse. Jeg skal nok bringe dig op og brænde og ringe, og hvor du bare skriger, du er så vild.